Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag der skal vi kigge lidt på sådan en Jonseret plæneklipper 2146M med en Brixer Straton. Jeg tror den hedder en Pulsar Prime motor, sådan en Sprint 375. Og det er, hvis man kan sige at man har en favoritplæneklipper, så er det her i hvert fald en af mine favoritter. Og det er den, fordi dækket her, det er lavet i plastik eller kunststof, og der er ingen fremtræk på den. Det vil sige, at den vejer ikke mere end, jeg tror, den vejer lige knap 20 kilo. Den er utrolig let at have med at gøre. Nem at skubbe. Den er faktisk nemmere at skubbe selv, end nogle af blændeklippere, der har fremtræk. Der er den her nemmere at køre med, end dem. Det lyder sådan lidt åndssvagt, men det er simpelthen, fordi den ikke vejer noget. Super handy lille maskine. Selvfølgelig når der er plastikskjold, så er der ikke så meget der ruster. Og så har den så også den her gode, gamle, klassiske sideventilerede Brixer Straton motor, som hvis ellers den bliver holdt med olie, kan køre uendelig længe. Men vi har altså lidt udfordringer med den her. Selvom den ellers er i rimelig fin stand, og skal lige sige, jeg har lige vasket den. Så den tager sig ud fra sin gode side. Men den fejler ikke noget, sådan i hvert fald set udefra. Men, som I sikkert har luret, så ligger der en kniv her og en knivholder. Og hvis vi lige kigger på knivholderen, så plejer der at sidde to tapper her. De passer ned i de to huller på kniven. Sådan der. Og de er smuttet sig en tur. Det sker oftest, fordi man kører i noget. En sten eller en trærod, faktisk det aller værste. Og jeg tror måske, det er en trærod den her gang, fordi der er ikke nogen kæmpe ar på knivene. Men kniven her, den er blevet skæv også. Så det er lidt svært at se, når kniven ligger her, fordi det er sådan en kniv med en bioklip-profil. Men når jeg sætter den op i mit apparat heroppe, skal I prøve at se. Lige lade være at få fingrene i klemme. Sådan. Hvis vi så sætter, I ved, den har den her dims, man lige kan køre herned, så kan man jo tjekke, når vi så kører en omgang, så skulle vi jo gerne have, at den anden side også rammer rigtigt. Og der kan I se her, at der er altså en hel centimeter, måske lidt mere. Og det er altså, det er ikke godt. Det er det. Man kan ikke rette sådan en kniv her. Det kan man sikkert godt, men det er ikke noget, man skal gøre, fordi det her stål her, det bryder sig ikke særlig meget om at blive rykket i. Og så kunne man sige, hvis det så bare var det, fint, så var man op og købe nogle nye stumper, så er vi klar. Men. I ryger lige herover i kamerastanden, så skal jeg vise jer, hvad der også er galt. Vi vil se, vi skal lige have damen op på siden her, for at vi kan se noget hernede. Der har vi jo vores hovedaksel, og det zoomer jeg lige lidt ind på. Og så går jeg tager lige tændrøret ud, og så går jeg lige op og trækker i motoren. Så kan I prøve at se, om I kan lure, hvad der er galt her. Så prøver vi. Kan I se det? Akselen, den er simpelthen blevet skæv. Så der har virkelig... Jeg håber, I kan se det. En gang. Det kan I. Det sker altså nogle gange, når man kører i noget. Så de der noter, der sidder her, og tapperne på knivakselen der, og alt det der, det er ikke nok til at redde akselen for at blive skæv. Så det er jo på godt jysk, eller dansk, det er træls, meget træls, fordi det er jo faktisk det, der har gjort, at den her maskine, den er endt ved mig, fordi jeg har købt den meget, meget billigt. Fordi det kan simpelthen ikke betale sig at køre ned på et værksted og få skiftet motoren, eller akslen for den sags skyld, fordi det er maskinen slet ikke værd. Men her i Hobby Motors værksted, der kan vi jo tillade os en hel masse ting. Og det vil vi også gøre den her gang, fordi dagens mand i skysovs, han står lige dernede.
en lidt ældre udgave af en Sprint 375, men selvom der er lidt forskel i årene på dem, så er de stort set ens. Det er meget, meget lidt forskel, der er på dem. Men for at det ligesom ikke bare skal ligne, at vi laver noget huhej, så er der nogle ting, der ikke rigtig stemmer på den der Sprint 2-motor, eller hvad de nu kalder den. Og det er jo, at der står ikke Jonseret på den, og det er jo en Jonseret-maskine, vi har. Vi tager herop. Vi kan se her. Her står jo lige så fint Jonseret på skjoldet, og Jonseret på trækstartet, og ved I hvad? Det skal du da også helst gøre, når vi er færdige. Så opgaven her, den bliver at få det her skilt ad. Få gemt alle de ting, vi vil genbruge. Få motoren taget af. Få den her skilt ad, så det er i nogenlunde samme tilstand, som det, så det er klar til at tage imod det, vi har taget af her. Og så få dem byttet rundt. Og det er det, vi skal lave i dag. Så lad mig lige få fundet nogle skruenøgler, og så må vi hellere se at komme i gang. Så er vi vist ved at være klar. Vi starter bare. Min plan her, det er at tage alt det her, jeg skal bruge. Og så tager vi den simpelthen derfra. Der. Hvad har vi så? Så kunne vi lige tage trækstartet af her. Den kan godt få lov at sidde der. Sidder der en her om ved jer. Den vil dele mig ikke af, den der. Der kom den. Så. Se. Kan vi godt lige tage en lille skål her til alle skruerne. Så kan jeg over i også. Kan det her komme af nu? Yes, det kan det. Jeg får lov at sidde hende der. Der er en masse skidt her. Det tager vi lige væk. Hvad skal vi mere have? Den her, den beskytter der til udstødningen. Den snupper vi lige også. Der. Så har vi en tank. Jeg går lige bag om ryggen på jer. Der skal jeg vist lige bruge en lidt større top. Der sidder en 3/8-del her. Den sidder meget løs. Så sidder der en halvtomme herinde. Den tager vi lige her. Den sad også meget løs, jeg tror. Der er nok nogen, der har været i gang herinde før mig. Skal I se, sætter lige sådan en fætter der. Hvad skal vi så? Vi skal lige have den her af. Derned. Så sidder der jo alt det her, hvad hedder det, gasregulering og omdrejningsreguleringsfjeder og sager her. Hvis ikke man ved, hvordan det skal sidde og se, så tag et billede af det nu. Fordi lige om lidt, når vi tager ved den, så kan man faktisk ikke for godt huske det. Men vi skulle lige være i stand til at lirke vores tank af her. Der sidder en sætlås, og der kom tanken. Og den vil vi også gemme. Der har vi mere. Heromme, der har vi stopfunktionen. Vi kommer bare lige lidt tættere på her. Sådan. Den sidder her. Der sidder bare lige en plastikskjold over her. Der. Så sidder der hernede, der skal I. Det er vist nemmere, hvis jeg skubber den her lidt frem.
hernede. Skal vi se, om I kan se noget der. Yes. Ups. Sådan. Her sidder dødmandsfunktionen, eller hvad hedder den? Stopfunktionen. Når jeg lige lænder på den her, sådan, så kan I se, den går ud der. Og den skal vi lige se, om vi kan tage af. Og der sidder sådan en plastik ind her med sådan to vinger på. Den kan man, hvis man er heldig, lige klemme lidt. Og så få til at slippe her. Nogle gange går det nemt, andre gange knap så nemt. Der var den. Sådan. Så kommer vores S-lås af der. Så kan vi pakke herned også. Kan vi ikke? Nu sætter der. Så. Udstøvningen, den vil jeg have også. Jeg vender lige butikken, fordi det er lidt nemmere for jer at se, hvad der sker fra den anden side. Så fik vi lige drejet lidt. Det er fordi de to bolde, der holder udstødningskassen, de har sådan et stykke låseblik her. Det skal vi lige have rettet ud. Nogle gange kan man gøre det med sådan en her. Andre gange. Så skal man lige have en skruetrækker ind til at få den her startet. Sådan. Det skal vi også lige gøre med den her. Sådan. Og så kan vi lige slå lidt på den her. Skal vi have boldene ud, og her vil jeg med helt med sikkerhed ikke bruge min slagnøgle, fordi de her udstødningsbolde, nogle gange sidder de rigtig godt fast, andre gange gør de ikke. Det er sådan lidt forskelligt, og de kan knække. Så nej, det her det går fint. Sådan. Super. Og grunden til, at jeg vil have udstødningskassen af, det er, at den er simpelthen pænere end den, der sidder på den anden motor, så ja. Wow, det er ikke så længe. Så kommer vores udstødningskasse af her. Den lægger vi lige over til alt det andet herovre. Sådan. Jamen, jeg tror lige, at jeg rydder lige noget værktøj væk her. Så skal vi se, om vi ikke kan få taget de tre motorbolte, der sidder. Sidder en her, så sidder der en. Der sidder to herom, og en der. Der er kun tre. Der skal også kun være tre. Så, lad mig lige få ryddet op og få gjort klar til, at vi kan tage de bolte der. Så regner jeg med, at jeg kan tag de tre bolde her, og så hold kontra heromme med en 13 mm nøgle, så lad os se her. Sådan. Vi var en. Hvor har vi den anden henne? Det har vi herovre. Sorry, den skal jeg lige ind foran jer. Eller jeg kunne selvfølgelig bare gå på den anden side. Der. Så har vi den sidste her. Den til den, der er den spændende, fordi når den her går, så slipper motoren. Se, hvor meget jeg har styr på herom. Det har jeg. Sådan. Så burde du svinge det hele her, uden at tabe noget. Sådan. Så sidder vores motor løs. Og den burde i teorien bare kunne løftes af. Sidder der nogle skiver og noget her? Det gør der ikke. Jeg sætter vi til side herover. Sådan. Jamen, tabte vi en skive her. Hvor kom den fra? Den kom derfra. Så. Kunne vi lige tage en klud. Og lige få alt det her sidste
snask der, der ikke kom af i vasken. Der er vi bare de bolde sidde her. Det er sådan, klistret noget, der er noget våd græs. Skulle vi lige kigge under den her. Ja, det er faktisk et varmeskjold, det her. Kan I godt se, så sidder der en hel masse her også. Men ved I hvad? Det går nok. Det her, det er et varmeskjold. Det er jo fordi, dækket her er lavet i kunststof. Og kunststof og varme er jo ikke altid det allerbedste. Så sætter man sådan et skjold her ind for at beskytte den nederste del af skjoldet fra varmen fra motoren. Og herovre sidder udstødningskassen jo. Men ved I hvad? Den her, den smider jeg lige ned på gulvet. Vi kunne lige høste vores bolde her egentlig. Det kunne da godt være, det var en god idé. Sådan. Hvor er de andre? Hvor er de andre? Der var en der. Har vi sent ind? Det har vi ikke. Der var den. Sådan. Det. Jeg sætter lige den her ned på gulvet, og så får vi den nye gamle motor, den erstatningsmotoren, den får vi lige heroppe på vognen, og så skal vi begynde at have noget skilt ad på den. Jamen, så har jeg fået donormotoren heroppe på vognen at stå, og det der skal ske med den nu, det er jo fuldstændig det samme, som vi lige har gjort ved den anden motor. For alt det af, vi ikke skal bruge, som kommer over fra den anden. Hvis jeg finder noget, der er anderledes her i forhold til den anden, skal jeg nok lige tænde kameraet, men ellers så er det fuldstændig samme fremgangsmåde, som vi lige er gået igennem. Så forhåbentlig, når jeg tænder igen, så er den her skilt ad. Nå, jeg har da fundet en ting, der er anderledes. Det er trækstartet her. Det er jo lidt anderledes, end det, der sidder over på den anden. Så vi skal helt sikkert have skiftet svinghjulet over, således at vi får noget, der passer til det andet. Men den tid, den glæde. Jeg fortsætter lidt her. Så, nu har vi ramt et speedbump, fordi mine gode planer, jeg fortalte om, det kommer nok ikke til at ske. Forstået på den måde, at det her trækstartsfunktion, den gammeldags model, ligesom det her, det gør også, at når man tager den af, så ser akslen anderledes ud. Det vil sige, at vi får ikke den her til at passe. Den anden trækstartskasse, den passer ikke herover på. Og det her, det er jo en del af akslen, så der er ikke noget, vi kan gøre her. Så den idé med at skifte trækstartsfunktionen over på den her motor, Nixon, det kommer ikke til at ske. Vi er nødt til at skal bruge det, der er her. Vi kan skifte vores karburator over, hvis den er i bedre stand. Vi kan skifte vores udstødningskasse over. Den er i hvert fald i bedre stand. Men ellers så er vi tvunget til at bruge det her trækstart. Men det er et lille setback. Det var ikke lige planen, men det skal nu nok gå. Det næste, der sker her, det er, at jeg tager lige tændspolen af. Det må I gerne se, hvordan man gør. Det er forholdsvis let. Der sidder lige en lang skrue her til omdrejningsregulatoren. Og en fjeder her. Det lader vi lige sidde der. Og så sidder der en anden skrue her. Ja. Så sidder der et stik her, tager vi lige af, og så så er vores tændspole af. Så vil jeg lige stoppe noget kludværk i de tre huller, der er indsugningen, ånderøret og udstødningen. Så slæber jeg lige den her udenfor, og så får den lige en grundig vask, fordi den er noget snasket i det. Nå, det kører ikke helt for mig i dag, forstået på den måde, at mine planer, jeg havde lagt, de holder altså ikke helt rigtigt. Jeg vil heller ikke bruge tanken fra den havarerede motor til den her. Simpelthen fordi setupet er forskelligt. Og så er der ikke nogen grund til at udfordre skæbnen med, at den her karburator, hvis den er anderledes end den anden, og så kører den dårligt, og så... Nej. Så vi går med den karburator, som sad på
på donormotoren. Men inden at vi lige går alt for godt i gang med den, så vil jeg lige have skiftet pakningssættet. Det er jo de her, en pakning og en membran, der sidder i de her karburatorer. Og så vil jeg også have skiftet primerbolten, fordi den her, den kører egentlig meget godt. Vi kan lige prøve at se det, når vi har fået skiftet membranen, om den sprøjter benzin op, eller pumper benzin op, som den skal. Men som så mange gange før, var jeg næsten ved at sige, så er der jo 5 skruer her. Ja, dem skruer jeg lige af, og så åbner vi ind og ser, hvordan det ser ud derinde. Så er skruerne løs her. Så lad os prøve at se, hvad der kommer her af herligheder. Det var karburatoren. Det er da vist godt nok, vi kommer derind. Det dernede, det skal være pivrent dernede. Det er det i hvert fald ikke. Så kan vi lige kigge på vores... Så, ud med dig. Vores nuværende membran, se hvordan den har det. Ja, den er ikke på en dårlig dag, der kunne man nok godt have sat den i igen. Den er ikke, den er stadigvæk fleksibel og fin, men det gør vi ikke her, der sætter vi en ny i. Fordi jeg ved ikke, hvor længe motoren kommer til at skal køre på den her maskine. Så det her, det går jeg lige over og puster ud med noget, bremserens. Jeg bruger ikke karburatorrens her, fordi jeg har jo min gummi tingeste her, og der er også noget plastik her. Så jeg bruger bremserens, det er knap så aggressivt ved plastik og gummi. Og så den der... Den stiller vi lige blød i noget karburatorrens. Den her. Sådan. Så kan den lige få lov til at stå og hygge sig der, mens jeg går og puster på den her. Og når vi mødes igen, så skulle det gerne være rent og klar til at blive sat sammen igen. Så er karburatoren blevet fået noget bremserens og blevet blæst, så nu er den... blæst ren med trykluft, så nu skulle den gerne være ren. Det hernede, der har jeg en gammel tandbørste. Det er den rigtig god til. Den skal ikke komme noget ned, der laver for mange ridser her. Jeg går lige over og giver det her lidt luft. Det foregår lige om bag det her. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Men den er ikke helt ren dernede nu. Så det jeg gør her, det er, at jeg tager lige en klud og en lille skruetrækker. Giver vi den lige lidt mere karburatorrens. Og så lige så forsigtigt, så prøver jeg lige at... og skrabe lidt på overfladen dernede, og se om det tager det sidste. Jeg begynder at hjælpe på det, det gør det. Ja, lidt mere luft, og så tror jeg, hvis vi siger det i det. Så slap vi også lige af med kompressorlarmen. Jeg gav lige det her filter. Det gav også lige noget karburatorrens og lige lidt luft. Så vi er faktisk ved at være klar til at prøve at samle igen. Og hvis der er nogen af jer, der selv skal i gang med sådan en sprintmotor eller en 375, så er det nummeret på reservedelen, står her. Det er den, man skal have fat i. Og der kommer sådan 2. Så... lad os prøve at se, om vi kan få dem ud herfra.
Der er en tynd en, det er membranen. Og så er der en, der er lidt mere stiv i det. Det er pakningen. Og den måde, man gør det her på, det er, at membranen skal altid ligge ned mod den her overflade. Man skal ikke lægge pakningen på først. Så den her først, og så den her, så virker det ikke. Det er membranen først, altså den tynde af dem. Sådan. Og så er det pakningen ovenpå. Der. Ja. Skal vi lige have samlet lidt på karburatoren her igen. Der var en fjeder her. Den sidder. Kan I se noget? Den sidder her. Den kan lige trykkes herned. Så kan den sådan, de fleste tilfælde, selv blive siddende. Der. Så har vi vores filter. Det går lige over her. Sådan. Så er den her klar. Nu har jeg den her. Vi må se, hvordan det går. Jeg har en ny til at ligge her, hvis den her den giver sig til at volde problemer. Så kommer det lidt sjove. Det er, at man skal have pakningen her til at ligge stille, mens man sætter dykrøret her i. Sådan. Og det skal jo ikke bevæge sig ret meget, fordi vi skal jo have skruen til at passe i de huller her. Sådan. Lad os se, hvordan det går. En skrue der. En skrue der. Jeg tror, det går. Yes. Og så, når den skal spændes her, så gør det lidt i etapper. Spænd den her lidt til og krydse lidt. Og spænde lidt til og krydse lidt, hvis man kan, ikke? Så. Spænd lidt til og... Og det er simpelthen for at være sikker på, at man får så jævn en overflade mellem plastikkarburatoren og så tanken. Fordi det er lidt vigtigt, at man ikke får bøjet noget. Sådan en plastikkarburator, den kan jo godt gå hen og give sig lidt, og så bliver den utæt. Og det kan også være, at den her er det. Det skal jeg ikke kunne sige, men det opdager vi. Og så som sagt, den skal ikke fuldstændig voldspændes til. Bare være godt... Det ligger i hænderne. Jeg kan ikke forklare. Jeg har heller ikke momentet på det, så det var karburatoren. Skal vi lige hælde noget benzin i den, så kan vi med det samme afgøre om den har lyst til at pumpe den her. Det behøver den ikke at sidde på motoren for. Vi får lige lidt benzin her. Jeg behøver ikke hælde så meget i. Oh, hvor har jeg gjort ved mit tanklåg? Jeg har her. Det sætter vi på her. Ja. Så den måde, man kan teste på, det er, hvor I hen kommer med herhen. Kom tættere på. Hvad kan I se? Sådan. Nu kigger I lige ned i karburatorhullet. Og det vi gerne skulle se her, det er en stråle af brændstof. Så lad os prøve at se, hvordan det går. Jeg skal lige have lov at pumpe. Så. Den er utæt. I kan næsten høre det. Jeg finder lige noget værktøj, så får vi lige skiftet den primerbolt. Jeg har sådan en tank til at tage den her. Og det man gør, det er, at man går egentlig ind og den her, den har sådan nogle, sådan nogle vinger. Og den her, den går ind og klemmer på dem. Man kan også godt bruge en skruetrækker. Det har jeg selv gjort i mange år. Det her, det giver bare færre skader. Både på ens finger og på selve primerbolten. Tror jeg, den er ved at være der.
trække den ud nu. Det kunne vi. Der kom den. Ja, den er lidt stiv i den her, det er den. Så er der den her, den skal sættes i. Der har jeg sådan en fætter her, hvor den her bliver sat i. Og så liner man den lige op her. Vi skal have de der tapper til at passe med de huller, der er her i begge sider. Så kører vi her ind, og så skal det gerne sådan næsten sige klik. Det tror jeg faktisk, det gjorde der. Sådan. Lad os se, om det gør noget for vores primer-funktion her. Jeg ved ikke, om I kan nå at se det, men der kommer lige sådan et par skvis benzin, og det er faktisk lige præcis det, vi gerne vil se. Så super. Så kan vi godt lige lave en oprydning, og så få den her karburator monteret igen. Nu var jeg lige ved at kigge på trækstartet her, og den kører ikke helt, som den skal. Mange gange så er det fordi, hvis I kan se, ikke om I kan se det på snoren her, men den er ligesom blevet lidt ulden. Så er der også mange gange herinde, så har snoren det faktisk ikke ret godt. Når den bliver sådan lidt flosset, ulden, det er jo det, jeg kalder den flosset, så er der faktisk ikke for godt plads til snoren herinde, og det er derfor, den går lidt træ. Så jeg tænkte, at vi lige hurtigt sammen her kunne skifte den her startsnor. Og det jeg gør, det er lidt forskelligt fra udgave til udgave, hvad man kan og sådan noget. Nogle kan man stikke en skruetrækker ind, og hvor er I hen? Kom her. Der. Nogle kan man stikke en skruetrækker i og låse den. Det kan man ikke her. Men der har jeg sådan en gammel udrangeret svejsetang, klemtang, som jeg kan sætte herind. Og så lige så forsigtigt låse det hele på plads. Sådan at den ikke skrider for mig. Der sidder jo den her fjeder herinde. Det første jeg gør, det er, at jeg vil lige trække snoren helt ud. Det hele er nemlig meget nemmere, når snoren ikke er sprunget. Kan I se, at der sidder et stykke af snoren her. Og det skal helst lige line op med der, hvor snoren kommer ud her. Og det gør den cirkus. Der. Så tager jeg min klemtang her, sætter herind. Der var ikke meget klem i den der. Kom så. Sådan. Bliver den forhåbentlig siddende. Så kan jeg lige tage ved min snor her. Og hold op, I kan se her, den har det faktisk rigtig, rigtig skidt. Jeg klipper den lige her. Sådan. Så kan vi lige trække den ud her. Her kan I godt se, at det var ikke længe før, den her den ville være sprunget alligevel. Så skal vi lige have den ud af den her, og det virker. Nå, der skal vi lige bruge en lille spidstang. Den kom der. Der klipper vi også bare lige knuden af. Sådan. Så har vi nogenlunde snoren her. Vi skal selvfølgelig lige lægge lidt til her, fordi vi klippede den der, og vi skal lægge en knude til i den anden ende. Men jeg vil lige gå over og måle noget startsnor ud, der passer så nogenlunde i længden til det her. Så fik jeg målt en ny længde snor ud. Og en god idé med enderne på de her, det er lige at smelte dem med en lighter. Pas på, det bliver varmt. Grunden til, at man gør det, det er, at man vil undgå, at de flosser. Sure. Sådan. Lad os se, om vi kan få noget manøvreret herned. Jeg vil egentlig prøve, og hvad vil jeg prøve egentlig? Hvad er det, du vil? Der, ja. Prøv at se, om vi kan gå den her vej. Det er ikke altid, den vil det. Her kan man lige se, om man ikke kan manøvrere den hen til hullet der.
Jo, nu kører det. Lidt, så kommer den ud her. Så skal vi bare lige have en knude lavet her. Og det er bare en ganske almindelig kællingeknude, tror jeg det hedder. Jeg tager lige ved med min spidstang her, og så trækker jeg lige. Sikker på, at den sætter sig. Det her startsnor, det er sådan, når man bare har lavet en almindelig kællingeknude, hvis I ved det på et almindeligt reb, så går det løs lynhurtigt. Det gør det ikke på det her. Det er noget specielt, det her startsnor. Det er også, jeg skal sige, der er en indre kerne. Man kan faktisk næsten se det på den gamle her. I kan se, der er en farveforskel her og der, hvor vi klippede den, hvor den var flosset. Der er sådan en indre kerne af en slags materiale, og så er der ligesom vævet en sok udenpå af et andet slags materiale. Og det gør altså, at det her det opfører sig en lille smule anderledes end en almindelig reb. Blandt andet tillader det, at man kan binde en almindelig knude, uden at være bekymret for, at den går op senere. Vi tager den her, og så stopper vi den ned i hullet her, så godt vi kan. Der. Så godt vi kan, hvis vi kan. Det er ikke altid. Der. Og skal den nok blive der. I den anden ende, nogenlunde det samme, hvis vi er heldige. Der er gennemgang i den her. Det håber I kan se der. Og der er selvfølgelig også hul her, så man stopper lige den her ind. Og nogle gange går den til den ene side, nogle gange går den til den anden, og nogle gange vil den bare lige hjælpes lidt her. Så, kom du nu videre. Du. Jeg vil den ikke. Der kom den. Så. Og igen her, ganske almindelig kællingeknude. Den har sikkert et navn. Dem, der er spejdere, de ved sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg behøver heller ikke at vide det. Jeg ved, det virker. Sådan. Så sidder den godt låst derinde. Så skal vi lige have ved den her, mens vi løsner. Så. Lad os prøve at se, om den vil hoppe ind igen her. Jamen, det vil den. Den er stadigvæk lidt, vil ikke rigtig hoppe helt ind, men jeg kommer til at tænke på, det passer måske egentlig meget godt, fordi på vores maskine herover der sidder trækstartet jo helt herop, der sidder håndtaget helt herop, så der er et stykke snor ned til motoren. Så jeg håber, at vi er kommet nok i her. Ja, lige for at se. Jeg skal lige have den her smurt lidt, I kan godt høre den. Den går ikke sådan super duper. Og det gør vi med. Det gør vi med. Det gør vi med noget fedt spray. Nej, det gør vi ikke. Det er for tykt. Jeg har sådan noget mellemtings noget her. Det hedder Multilub Pro. Det er rigtig, rigtig godt. Lidt mere fedtet end almindelig olie. Jeg skal se, hvor kan vi komme til her. Det kan være. Så lyder det. Nej, det lyder ikke godt, men den kører meget bedre nu, end den gjorde før, så det kan vi godt. Tror jeg godt, vi kan være bekendt det her. Sådan. Yes. Hvad skal vi så? Vi skal sætte noget udstødning på og noget karburator på. Det sætter jeg lige op til. Så tog jeg udstødningskassen. Det er egentlig den, vi vil tage over fra den havarerede motor, fordi den er lidt pænere, den her. Jeg gør lige det, at jeg giver lige boltene lidt aluminiumsfedt, eller kobberfedt, eller hvad man nu lige har her. Ikke brug almindelig fedt, fordi det brænder af. Der er simpelthen for varmt her. Så sætter vi den på her. Der. Så
lige finde en skruenøgle. Vanvittigt. Vi skal lige have slået vores låseblik på plads igen. Det er jo dem, der sørger for, at de her møtrikker, de ikke går løse. Så den kommer lige her. Sådan. Den her. Jeg tror lige, vi starter med skruetrækker. Sådan. Og så får den lige. Så kan de to der ikke gå løs. Hvorfor har man sådan et stykke låseblik på de to bolde her? Det er jo fordi, det er en det her, der er mest forskel på varme og kulde. Meget, meget varmt, når den kører, og koldt, når den står stille, og så bliver den meget, meget varm igen. Og det kan jo få en bold til at gå løs, hvis noget kan. Så er det varme- og kuldeveksling der. Så derfor har den et låseblik. Ja. Jamen, hvad skal vi så? Hvad skal vi så? Skal vi have kammeraterne på? Eller skal vi have skjoldet på? Jeg tror, vi sætter karburatoren på. Det foregår jo omme på den her side. Og der har vi vores fjeder her. Den her fjeder, den skal faktisk herop og sidde. Vi ser, om vi kan få den der i. Nå. Ikke altid, jeg er så gode venner med de fjeder her. Sådan. Så sidder den der. Jeps. Så vores karburator. Den kommer her. Og der. Man skal sørge for, at de her sidder sådan en plastik skive og en gummiring. Gummiringen sidder inderst. Så klikker man lige plastikskiven. Der er noget der. Plastikskiven, den holder gummiringen på plads. Og så skal vi have den S-lås, der sidder her. Den skal i det hul her. Og det. Sådan. Og derop. Og så har vi den her fra ånderøret. Den skal vi lige have til at passe ned der. Så. Sidder det ikke sådan, så nogenlunde det her, det tror jeg. Se om jeg synes, det går. Jeg synes, der er noget, der går lidt på. Men det kan være, det er, fordi der er et overgang. Der er et stykke. Hæng lige på, to sekunder. Jeg skal lige over i stumperne og kigge. Det der med den store bold til karburatoren her, det er, at der sidder et afstandsstykke, en afstandsbøsning, her ind imellem. Og det kan godt være sådan lidt bøvlet at få til at passe sammen. Lige se, om vi kunne manøvrere den her lidt. Jeg beklager, I kan ikke se så meget derfra, hvor I sidder. Men I kan da lige komme herom. Skal I bare se. Der sidder den. Derinde. Så der skal vi have den her i. Ja, den er ikke stor nok, den der. Jeg prøver den her. Og så samtidig så sidder der sådan et stykke blik her, som bliver holdt fast af, når motorskjoldet kommer i. Så det skal vi lige huske også. Det her, det er med til at tilsikre, at luften cirkulerer rigtigt her, og der ikke kan komme skidt derind og sådan noget. Så yes. Zoomer lige her ud igen, så I ikke bliver helt rundt også. Så. Her med jer. Så har vi en bold, der sidder herom. Og det skal vi lige have spændt sammen. Så, nu kom jeg op og slås med den. Fik ikke den her på. Jeg kan godt være sådan lidt bøvlet at gøre det efterfølgende. Må ikke, det går, må ikke, det går, må ikke. Det går ikke. Må ikke, det går, må ikke, det går, må ikke. Det går ikke. Det gør det ikke. Ud igen. Den her. Så gav det os nok plads.
tror jeg. Jo, jo, det gjorde det. Sådan. Så går den her. Det er noget værre at give gearløs det her, men det virker tilforladeligt. Hvad vil jeg sige? Tilforladeligt gør det ikke, men det virker. Altså det er ikke... Se, har den revnet den der? Nej, det har den ikke. Det så bare lige sådan ud. Måske lidt. Nå, den laver ikke ret meget den her. Den er en del af omdrejningsregulatoren. Den får en masse luft fra svinghjulet, og jo hurtigere det kører rundt, jo mere luft får det, jo mere drosler den gassen ned. Så det skal vi nu nok få til at du. Så kommer vores dækskjold her, og her vores trækstart her. Og der er det vigtigt. Kan I se den lille snip der sidder her? Det håber jeg ikke. Ja. Kom ind. Sidder lige der. Og det er altså vigtigt at tændingsledningen kommer til at sidde der. For ellers så bliver den klemt, og det skal man helst ikke. Lad os prøve at se, hvad der sker, når vi dropper den her ned over. Har vi noget, der sidder i vejen og noget? Eller hvad? Nej, det har vi ikke. Jeg havde lige den her, der skulle derind. Så skal den indenfor eller udenfor? Jeg tror, den skal indenfor der. Så. Yes. Jeg finder lige nogle bolde her, om der ikke. Alt godt fra havet her. Vi har den der, og den der, og den der. Har vi flere? Det tror jeg ikke. Tre styks. Og der skal sidde en her foran. Og vores tændingsledning den kommer ud her. Der er også sådan en lille vulk i trækstartskjoldet. Nå. Var det en anden skrue, der sad her, eller hvad? Nej, der kommer det. Så. Jeg skal lige være lidt forsigtig her. Det er jo inde i aluminium, så man vil helst ikke have, at man kommer til at krydse, eller hvad hedder det, skrue boltene skæve i, så man ødelægger gevindet. Sådan. Så skal vi se. Vi havde jo noget med sådan et fint beskyttelsesfætter tingest her. Der sad nogenlunde sådan her. Yes. Det kan den dele med, der kommer til igen. Men jeg er en lille smule i tvivl om, hvorvidt de her bolde de så er lange nok. Der er nogle gange, så sætter man en længere i, når de kører med de her trådnet beskytter. Man kan også få dem, hvor de er lavet i fladjern. Der er den ikke længere. Men her, tror jeg, den kan tage den der? Jo, det kan den. Det kan den. Der skal vi lige se, fordi der var nogen, der havde sat nogle lidt uautoriserede skruer i. Typisk noget med noget millimetergevind. Og det kan de der gevind altså godt tage en lille smule skade af. Nu ligger jeg lige efter min... Den var ikke der. Det var heller ikke den her. Mange lige et stykke værktøj. Det var der. Lige foran brillerne. Lad os prøve at se, om den her den vil blive herinde. Jo, det vil den.
Sådan. Skulle vi ikke tage at være søde ved hende her og give hende et nyt tændrør? Det tror jeg. Det her, det ser ud som om, at det har været i kamp i noget tid. Sort, lidt våd. God gammel champion. RJ 19 LM. Rigtig godt tændrør. Det er faktisk så godt, at det er de tændrør, som man får originalt fra Brix og Stratton. Det er også champion tændrør. De ser lidt anderledes ud i porcelænet, men det er det samme tændrør. Undskyld. Det er champion, der laver tændrør til Brix og Stratton, og jeg plejer at købe sådan en kasse, 0,7 mm i afstand eller tråden. Jeg plejer at købe sådan en kasse her, når de er på tilbud, så kan man komme til dem til en fornuftig penge. Så. Begynder det snart at ligne noget, gør det ikke? Hvad skal vi så? Vi skal have sat... Der er noget snasket her. Jeg har ikke lige set. Så. Skal jeg have sat en luftkasse eller luftfilter på? Det finder jeg lige frem. Så fik jeg fundet et nyt luftfilter. Og normalt så skal de her jo... Jeg har vist det nogle gange, at man kommer i en plastikpose, giver det noget motorolie og frider motorolien ud. Men jeg har fået noget nyt, som jeg vil prøve at bruge, og det er luftfilter, olie på spray. Og det jeg vil gøre ved det, i stedet for, fordi det er nemlig lidt noget svineri, det der, når den her den bliver sovset ind i olie. Jeg vil blot nøjes med, og den anlægsflade, der ligger her, det er jo den, der sidder i bunden af filterhuset her. Og så kommer al luften jo ind her, bliver filtreret af filtret, inden det får lov til at gå ind i motoren. Og der vil jeg gøre det, at jeg bare på den her side vil sprøjte det her luftfilter spray olie ind. Jeg har prøvet nogle gange, og jeg har også gjort det så længe, at jeg har fået nogle maskiner, jeg har set igen, efter de er blevet, altså de er blevet kørt over og kommer tilbage. Og det ser altså ud til at virke ganske fornuftigt, så vi prøver lige her. Ja. Det er det. Så skal der faktisk ikke mere til. Og det er sådan noget sjov fidget stads, det her. Hvor har jeg købt det hen? I må kigge på den her, så må I selv gå ind på Google og se, om I kan finde det. A9 Racing Oils Air Filter Oil Spray. Og det er, fordi jeg kan ikke huske, hvor jeg har købt det. Så. Lad os se, om vi kan få det her moslet her i. Der sidder sådan en afstandsfætter. Så kommer en del her. Så. Sådan. Nu ved jeg ikke, om I lader mærke til det. Men der mangler lige en pakning der. Jeg skal lige sidde der. Da den her den kom ind, der sad det sådan her. Og det er forkert. Det vender forkert så. Det skal vende sådan her. Så sidder det rigtigt. Se om vi kan få den her skruet på plads. Så var der altså ikke så længe. Så har vi en motor, vi kan prøve at sætte over på maskinen. Der er stadigvæk noget heromme til det her kabel, start-stop. Men jeg tror, vi prøver at se, om vi ikke kan få den her sat op på CC-rammen. Og så prøve at få trukket lidt i den her, og se om den vil gøre noget. Så fik jeg sat motoren oven på maskinen. Så skal vi bare lige se, om vi kan få skruet nogle bolte tilbage på plads igen. Her. Så, der var en. Så skal vi vist herom. Eller hvad?
Eller hvad? Eller hvad, eller hvad, eller hvad? Nej, der er en her. Endnu. Det bliver lidt kniven for jer at se til det. Den sidder helt herinde. Det behøver jeg altså heller ikke gøre nu. Den kan jeg jo gøre selv for pokker. Herom, der sidder den tredje og sidste. Lige der. Og dem får jeg lige spændt fast. Så skal vi have nogle kabler sat til. Og så skal vi da prøve at se, om det her skidt det vil starte. Så er der vores stopfunktion her. Og det er jo en S-lås, der sidder her. Og den sidder herom. Så. Og så lidt modsat af, hvad vi gjorde før. Så trækker vi den der ind. Så låser den på plads der. Og. Og. Så skal den her sidde her. Der var to bolde, en kort og en lang. Og må ikke den lange går i her. Der. Så den korte går her. Så kan vi lige tjekke, jeg aktiverer lige håndtaget heroppe. Jo, det virker egentlig meget tilforladeligt. Så havde vi jo vores gas. Gas. Og den skal vi lige se, om vi kan få sat her i. Den skal jo sidde der i det hul, der sidder her. Sådan. Og så skulle den spændes fast herom. Men vi skal lige være sikre på, at vi har det rigtige udslag, sådan at når den her står på tomgang, den her gashåndtaget står i tomgang, at så er den her skubbet helt frem, og når vi giver gas, at vi så får fuld gas. Og det gør vi jo, det hele bliver justeret i den lidt sjove klemme, der sidder her omkring kablet, lige der. Så den skal jeg lige finde. Og om jeg er heldig, så er den her. Det er sådan en lille sjov fætter, sådan en her. Den har en bold og en gribearm her. Og gribearmen, den sidder i den tab, der sidder her, og så sidder bolden i der. Og ind imellem alt det, der kommer vores kabel. Nu skal jeg lige se. Jeg er lige ved at få problemer her, fordi hvis I kan se det kabel her, så går det udvendigt. Det vil vi helst ikke. Vi vil egentlig helst indvendigt, hvis vi kan slippe afsted med det. Derind. Mest fordi at kablet, så griber det ikke i træer og buske og sådan noget. Så. Lad os prøve at se, hvad er. Så. Den var lige her. Panikken var ikke så stor alligevel. Nå, lad os se. Det her, det er tomgang. Der skal den her være helt herom. Det er den også nu. Så prøver vi lige at spænde den fast her. Så giver vi fuld gas. Fint. Og den kan ikke komme længere. Super. Ja. Det kan da ligne noget, det her. Det gør det. Jeg har ikke... jeg havde en ny knivholder, eller... ikke en ny, en brugt. Se om vi kan få det til at vise noget herinde. Jeg havde en ny af de her, hvor tapperne var. Men jeg har jo ikke en ny kniv endnu. Så jeg er nødt til at sætte den gamle kniv på. Jeg ved godt, den er skæv. Vi skal heller ikke ud og slå græs. Og det kan også godt være, at vi får lidt vibration. Men hvis I ikke ved det, så er sådan en plæneklippermotor her. Den kører død elendig. Når dens kniv ikke er på. Og det er fordi, at kniven er en del af svinghjulet på sådan en planeklipper her. Hvis man kigger på de forskellige motorer,
så kan man se, at der findes nogle plæneklipper, de har en knivkobling. Det vil sige, at man kan koble kniven til og fra, mens motoren kører. Og der er man opdaget på de motorer, der er svinghjulet meget større, fordi motoren skal jo kunne køre, uden at kniven roterer. Men på sådan en almindelig, dødelig sprint 375 her, der er svinghjulet ganske enkelt ikke tungt nok i sig selv til at være med til at drive motorens fire cykluser igennem. Det er jo en fire takter, ikke også? Eller fire takter igennem. Der skal den altså have noget hjælp af noget vægt. Og når man ikke har vægten i svinghjulet, jamen så bruger den selvfølgelig kniven i stedet for. Så man skal have en kniv på for at teste, om motoren kører ordentligt. Yes. Jeg finder lige kniven og den bold, der skal bruges til at spænde den fast med. Så. Det er lidt balanceagtigt det her. Lad os få kniven på her. Lad os komme huske, den skal sidde inde i de tapper der. Der, ja. Og den her slags knivkobling, den har en rimelig stor skive her. Knivkobling, sikke noget sludder. Knivholder, den har en stor skive her. Jamen, jeg skal da bare lige over og have fundet 0,6 liter motorolie. Så skal vi have hældt det på hende her, så må vi se, om den vil starte. Jeg er selv meget spændt. Så må vi hellere lige få sort noget, der ligger derinde. Hvad er det? Nå, i med den der. Jeg har 0,6 liter olie her, og jeg giver den lige det meste af det, fordi jeg har nemlig suget olien ud af motoren, inden jeg begyndte at arbejde på den, sådan at vi ikke har olie over det hele. Skal vi se her. Så er der de her, den her oliepind, den skal man huske at dreje ned. Det er jo en Brix-motor. Så ser vi lige, hvad den siger her. Det er lidt svært at se. Det er simpelthen så beskidt hernede. Jo, vi har olie helt op til øverste mærke her. Så hvis den her den kommer til at køre, så tror jeg måske, det er en af dem, vi lader køre i 10 minutter, og så skifter vi olien på den igen. Jeg tror godt nok, det er noget sort noget, der sidder dernede. Så. Jamen, super hyper spændende, det synes jeg. Lad mig lige få den her sænket ned, og så skal vi dæmme og prøve at se, om den vil starte. Jamen, kryds hænder og fødder og det hele. Vi primer lige. Så går nok kun tre gange. I gør det lige sådan, den får rigelig. Nu vil vi tage at give fuld gas også. Det ryger herinde. Lad I mærke til, hvordan den vandrede hen over gulvet. Og det er altså den skæve kniv, der gør det. Jeg sætter lige den her udenfor, og så får den lov til at køre i 10 minutter for sig selv. Og så vil jeg lige se, om det her, at den ryger, om det er noget, der bliver ved. Eller det er noget, der går væk efterhånden, som tingene får lov til at køre. Den kan jeg have kørt med et meget tilstoppet luftfilter, og eller rettere, den har kørt med et meget tilstoppet luftfilter, så der kan ligge en masse koks ind i motoren, der skal brændes af.
Så vi snakkes lige ved, når den har kørt 10 minutter. Jamen, nu har motoren, eller maskinen, stået og kørt udenfor i nøjagtigt 10 minutter. Nu har den stået herinde i 4 minutter. Det vil sige, at den er stadigvæk varm. Den skal kunne starte uden at blive primet. Så nu kommer testen, om der stadigvæk kommer en sky ud af den. Det skal lige siges, da den kørte udenfor, der stoppede den med at ryge i løbet af et par minutter. Så lad os prøve at se, hvad der sker her. Der kom lige en lille smule sort røg ud i starten. Det må der også gerne. Faktisk hellere end gerne. Det er nemlig uforbrændt benzin. Det man ikke vil have, det er hvid røg, fordi det er olie, der brænder. Den blev ikke helt så fin, som jeg egentlig havde lagt op til i starten. Men altså, på den anden side set, man kan ikke vinde dem alle sammen. Men. Det var, hvad jeg havde med den her gang. Jeg tror, det bliver lidt en lang video. Det er der nogen, der kan lide. Det er der nogen, der ikke synes er så sjovt. Men hey, ellers er der jo andre at vælge imellem, hvis man synes, det er for kort eller for langt. Eller hvis jeg har kommentarer til at skifte motor, noget af det, vi har været igennem i dag, endelig, skriv dem ind i kommentarfeltet. Og hvis ikke I abonnerer på Hobby Motor, så vil det jo være rigtig godt, hvis I gør det. I hvert fald for mig. Det vil være en god indikation på, at det er noget, I gider se. Så indtil at vi finder noget andet at skrue i, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej.